pizzabakken i en spand, glasflasken i en anden og madresterne i en tredje. Nu skal københavnerne også vende sig til at smide deres affald i forskellige skraldespande, når de går rundt i byen. Sådan lyder et forslag fra Radikale Venstre i Københavns Kommune. Vi foreslår at udvide den sorteringsordning, som københavnerne kender i dag, siger Mette Anneli Rasmussen, der er medlem af borgerrepræsentationen. Det skal sørge for, at endnu mere af det, som bliver smidt i skraldespandene rundt omkring i byen, bliver genbrugt. Læs også, 141.000 børn samler skrald i naturen. Forslaget møder opbakning fra Det Konservative Folkeparti, siger partiets gruppeformand Jakob Nesager. Jo mere affald vi får sorteret og kan genbruge, jo mindre belaster vi naturen, siger han. Det har nemlig vist sig, at københavnerne er langt bedre end forventet til at sortere affald i hjemmet. Derfor har vi også en forventning om, at de er villige til at sortere affald, når de går på gaden, så det kan genbruges, siger Jakob Nesager. Stigning i affald, der genanvendes for 10 år siden, blev en fjerdedel af affaldet fra de københavnske husstande genanvendt. I år er det tal helt oppe på næsten halvdelen af affaldet, ifølge Radikale Venstre. Der er selvfølgelig nogen, der synes, at det er besværligt. Men vi kan se på tallene, at københavnerne sorterer rigtig meget, siger Mette Anneli Rasmussen. Derfor er borgerne også klar til at bruge ekstra sekund på at smide takeaway-skraldet i den rigtige spand, mener Pelle Guldborg Hansen, der er adfærdsforsker på Roskilde Universitet. Læs også, lettere at sortere affald, kig på emballagen for at få hjælp. I det offentlige rum vil folk være tilbøjelige til at gøre det, der er korrekt i andres øjne. Derfor skal der ikke så meget til, andet end at faciliteterne skal være der, siger han og fortsætter. Det virker i en lang række lande, og det skal det også nok også komme til at gøre i København, siger han. Succes i andre store byer, man affaldssorterer allerede i det offentlige rum i store byer som Rio, Rom, Seoul og Singapore, siger Mette Anneli Rasmussen. Og det har ifølge adfærdsforskeren en gavnlig effekt. Særligt i lufthavne er den her form for affaldssortering udbredt, og man kan se, at folk er ret gode til at bruge det, siger Pelle Guldborg Hansen. Radikale Venstre fremlægger forslaget til resten af borgerrepræsentationen på deres næste møde og håber på opbakning fra kollegaerne på Rådhuset.